Hvis du er på farten eller på anden vis har brug for hjælp til at få den her fragtet, så kan du også leje en rygsæk. Det er egentlig nærmest bare lidt en sækkevogn, du tager på ryggen, så du tager ned her. Og så er der sådan de her strupper her, som du tager omkring, og så klikker den på. Og strammer bare til. Husk at have den godt strammet. Og så kan du enten have en ven til at tage fat her, og så lige løfte den op på ryggen af dig. Men du kan også bare tage den på selv. Så har du den på ryggen, og sådan ser den set meget nemmere at bære. Så kan du altid fikse den bedre fast.